splitsekund kan alt ændres for dig. Du må forlade din trygge sti og finde en anden vej. Væk fra din trygge vej og alt det du kender. Og du søger og leder efter dine venner. Og er vinden for hård, kan du ikke stå fast. Er rygsækken for tung, må du begrænse din last. De kloge ord kan man altid slå, men betydningen af dem skal man mærke på sin krop. For vores følelser er noget vi skal mærke, men sådan tingene er dem, er det der gør os stærke. Du søger og leder efter tryghed og stabilitet, fordi du føler dig usynlig og ikke bliver set. Fordi noget gør ondt og fylder i dit sind, og fordi det er svært at flytte fokus ind. For er vinden for hård, kan du ikke stå fast. Er rygsækken for tung, må du begrænse din last. De kloge ord kan man altid så, men betydningen af dem skal man mærke på sin krop. For vores følelser er noget vi skal mærke, men sådan ting